Det må vi ikke. Fy, skamme, fy, slemme, fy, nik, slik, slut, forbudt. Goddag og velkommen til Jørgens Automobiler. Tak. Jeg vil gerne lease den her flotte bil. Hvor gammel er du? Jeg er 18. Nå, det er godt. Bare du er over 18, så kan du nemlig godt lide. Ja, men det er jeg. Nå. Skal vi sige, det er en handel, så? Ja, det gør vi. Tak. Yes. Jeg er slet ikke 18. Skriv under, at jeg smadrer dig, mand. Okay. Det må vi ikke. Fy, skamme, fy, slemme, fy, nik, slik, slut, forbudt. Goddag. Goddag. Det er nogle rigtig flotte sko. Ja, men de er også helt nye. Er det rigtigt? Mm. Det er helt nye. De er helt Det nye. ser også helt nye ud. Det vil jeg rigtig gerne have. Køb. Hvad koster det? 700 kroner. Er det rigtigt? Det kunne godt være billigt. Ja. Det vil jeg rigtig gerne have. Godt. Hej. Hej. Goddag. Goddag. Jeg vil rigtig gerne låne nogle penge. Godt. For jeg kan ikke låne penge andre steder. Det er ærgerligt. Hele landet. Jeg vil rigtig gerne have en bil. Hvad vil du låne? 200.000? Ja. Lidt mere måske. Okay. 250.000. Til en rente på, lad os sige, 40% om året. Det kan du godt gøre. Skal jeg bare dig til at skrive under her? Godt. Tak. Lækkert. Det er billigt. Hvad? Hvad gør jeg den her? Okay. Bip. Ja, det bliver 15 kroner. Nej, Jo. det er løgn. Nå, så er det... Der står her på skiltet, at det koster 1,5 kroner. Så er det fordi, hvis jeg ikke kommer forkert, så må du få det til den pris. Tak.